Nå baby, så er vi her igen. Mine damer og herrer, velkommen til et kæmpe moment i jeres liv. Vi starter lige med at fyre musikken på igen. Det er lang tid siden, at musikken den har været på. Lad os lige høre musikken først og fremmest. Lad os lige se, om musikken kommer på. Det plejer jo at komme på, når man går direkte ind i gamet. Vi har ikke hørt Minecraft-musikken i 20 dage. 20 dage har vi kørt musikken i den her. Den video bliver lidt kortere end normalt, fordi vi har mange ting, vi skal nå, men må ikke vi godt lige kan ramme de 10 minutter. Kommer musikken, eller kommer den ikke? Vi venter spændt. Men, mens vi venter, mine damer og herrer, så er det sådan, at det er 20 dage siden, at vi stoppede med at snakke, fordi der ikke har været aktivitet nok i chatten. Lad os tage et kig op på, by the way, 49%, fuldstændig sindssygt, jo nedtælling til 50%, det bliver, der er lang tid, jeg har lige ramt 49%, der er lang tid til 50%, men snart så er der altså 50%, og det er altså, det bliver en fuldstændig vanvittig milepæl jo. Det bliver fuldstændig sindssygt jo, ikke? Altså vi er jo oppe på, ikke? Altså 32 dage nu, playtime 32 dage, jeg regnede ud tidligere, jeg tror det var 768, så vi er på vej mod de 800 timer. Men mine damer og herrer, lad os kigge op på, musikken er der, kan I høre det? Lad os kigge op på donorgålet op til højre. På 20 dage er der blevet indsamlet 2.440 kroner, og det vil jeg sige er rigtig flot i forhold til viewertallet. Tag viewertallet i betragtning. Viewertallet er jo ikke så stort på kanalen, og der har ikke været nogen af de der, der er jo nogen, vi kender jo nogen på kanalen, som har de der lommer, som hvor hvis man donerer 5.000, så kan de mærke det, du ved. Men det er klart, for normale mennesker 5.000 skide meget, du ved, ikke? Der er 10.000, det er fuldstændig vanvittigt meget, for mig 5.000 også meget, det er det sgu, ikke? Så jeg synes musikken fuckede det op her, den var der kun lige kort, skal vi ikke lige gå ind og ud igen, så lige se om vi kan lige få en ordentlig sang. Fordi hvad sker der dog? Det var fandme baby det der. Så jeg synes, at det er meget flot. Hvad har der været af support oppe i højre hjørne? Det synes jeg, det er meget flot, fordi det er den almindelige borger, som har været ude og støtte lidt her og lidt der. Og det synes jeg har været meget flot. Det er klart, at selvfølgelig viewertallet er selvfølgelig giga. Når at der ikke bliver snakket, det er klart, det giver sig selv. Det er klart, nu kommer musikken. For første gang 20 dage skal vi høre musikken. Jeg har heller ikke hørt den. Jeg har heller ikke hørt den. Musikken er tilbage. Men mine damer og herrer, som I nok kan fornemme, så er det tid til at snakke igen på streamen. Jeg har lige streamet 3 timer nu, og jeg har lige en pause nu, det får vi optaget video, og så skal vi lige lave forskellige ting og sager, og så er vi ellers tilbage med part 2 stream i dag, hvor at snakkeheden er tilbage. Det var ikke noget, jeg har planlagt, men jeg synes, at på 20 dage, jeg synes, det er flot med donorgålen. Det synes jeg er flot, fordi det er som sagt, det er den almene borger. Det er, jeg vil lige vil sige, det er herre og fru Danmark, der har været ude og ramme støttigheden, og det synes jeg har været flot. Det synes jeg er flot, og det synes jeg skal belønnes. Vi kombinerer snakkeheden er tilbage med også en anden grund også, det er, nu kommer vi på 50%, og så starter den dybe nedtælling jo også. Det fortjener jo også, at snakkeheden er tilbage. Og så er det lige, det er 4 minutter ind i videoen her, så det er lidt farligt, det ligger så sent i videoen. Og hvad skal man så, hvis man kommer i chatten nu, hvis du kommer ind i chatten nu, hvad skal du så ikke gøre? Hvad skal du så ikke skrive nu, når du kommer ind i chatten? Hvad skal du så skrive? Skal du så skrive, men jeg vidste jo, at du nok skulle snakke igen, før vi ranger. Det skal du nok ikke skrive. Den der stil der, den pakker dig væk, hvis du gerne vil snakke på, hvis du gerne vil være på kanalen. Alt det der. Men jeg vidste, du ville snakke, jeg sagde det. Så kommer man fucking ud. Så kommer ud direkte. Pøm, 7 dage i en uge. 7 dage, 14 dage, pisser lort, ikke? Det er den dybe hammer, der bliver ramt. Det skriver man jo ikke. Der skal man være intelligent, som sådan en food eller en eller anden, der kan finde på at skrive sådan noget der. Der skal man virkelig sutte den i kæften.
godt. Snakker tilbage. Lad os se, hvor mange der kan. Hvor mange der er intelligente. Og hvor mange der er uintelligente. Hvor mange der siger, hjemme. Så er man fucking ud på knæene. Det fanger lige er nu jo. At nu vores snakketheden er tilbage. Efter 20 dages break. Så er det fanger lige nu jo. Kommer der til at være noget aktivitet i chatten? Kommer der til at være det? Så det er ikke, jeg er ikke kun positiv over, at vi skal tilbage i snakketheden. Det er det ikke kun. Der er også noget farligt iblandt. Det er jo farligt jo. Fordi kommer der til at være nok aktivitet i chatten? Fordi vi beholder det undergående her. Jeg fjerner det, men beholder det, sådan så at vi kan tage det tilbage, hvis der er behov for det igen. Okay. Og så er der nogen, der siger, at jeg tager mig folk for meget ud. Tager mig folk i dag ud, som for eksempel snakker om, som sviner mit udseende for eksempel. Og så nogle mennesker vil jeg jo ikke have i chatten. Det tænker jeg, det giver sig selv. Det ved jeg godt, det kan man på andre streams. Men det går ikke på denne kanal. Men så ja. Lad os se, hvordan det går. Dem, der har perm, har stadig perm. Jeg gider godt, at man ikke må kyle og vinder og så videre. Jeg gider det ikke, fordi jeg er sikker på, at de ikke kan styre det. Efter så mange år. Hvis man efter så mange år viser, at man ikke kan styre det, så det nytter jo ikke noget. Det gør det jo ikke. Så man må se mig selv. Det må man finde ud af, hvordan man får bevist, ikke? Vi fokuserer på dem, der er i chatten. Men husk nu, som sagt, hvis du kommer tilbage nu, og du er dum i kæften, og du siger, jamen, jeg vidste godt, at jamen. Ja. Så rører man ned. Man må glæde sig over, at snakketheden er tilbage. Efter 20 dage. Det var ikke planen, vi skulle gøre det lige nu. Jeg havde en plan om jeg havde en lille skummel plan om at snakke 1. januar. Nyt år, ny start. Men på grund af de 50% nærmer sig, så 50% af også kommer hurtigere end forventet. Jeg har med mig også grindet meget de sidste par dage. Jeg var sindssygt, man. Jeg var så dyb i går. Jeg var så dyb i går. Du fatter det. Jeg var et monster i går. Ikke? Det var jeg også bare sidste langste tid. Jeg har været consistent 10-12 timer om dagen på grinden. Jeg har virkelig været der. Det er ikke fordi det er svært at game 10-12 timer om dagen. Det er det jo ikke. Men det her jeg laver her, det er jo altså det trækker jo til noget, fordi det er jo altså det er jo kedeligt, ikke? Altså der sker jo ikke noget, du spiller WoW eller CS, whatever du spiller. Jamen altså så er det ikke lige så hårdt. Så er der masser af så er der jo afveksling jo. Så sker der andre ting jo. Der sker nye ting hele tiden jo. Og ja, som sagt 32 dage, baba. 32 dage. 32 dage vil vi gå lige ud, ikke? Og man skal huske, at det her, det er jo mit 4. forsøg, ikke? Fordi prøv at se her, når vi går ind i verden her, prøv at se her, ikke? Så siger den altså her, verdens ende part 4, ikke? Part 4, det vil sige, at jeg har jo lavet det. Jeg har lavet verdens ende 1, 2 og 3 har jeg jo lavet det. Første gang kom vi 1%, anden gang kom vi 5%, eller 6%, kan jeg ikke huske. Og så tredje gang kom vi 12%. Og det er så det 4. forsøg, hvor vi så er på 49, ikke? Så faktisk så er jeg faktisk på 67% er jeg faktisk på samlet. Men der er forskellige grunde til, hvorfor vi er startet forfra igen, ikke? Så ja. Snakketiden tilbage. Håber I sætter pris på det, og håber I vil opføre ordentligt i chatten. Håber I vil køre god stil i chatten. Den nytter ikke noget at komme ind i brokser. Der er også folk, der kommer ind i chatten og brokker sig. Man skal passe på, at man ikke brokker sig i streamen. Lige meget hvad. Det skal man lade være med. Lige meget hvad det er, så skal man gå ud. Så skal man bare gå ud og streame. Man skal passe på, at man ikke bliver for investeret i streams. Der er rigtig mange, der er sådan, hvor streamen ligesom er deres liv. Altså ikke kun min stream, men alle mulige andre streams, hvor de får investeret i det. Nej. Det skal man passe på med. Man skal bruge streamen sådan ligesom om man ser en film, eller man ser en YouTube-video, hvor man rammer hyggen, og så er det det. Man skal ikke gøre det til noget dybere. Fordi så bliver det til noget, som det ikke er. Okay. Det gør det. Så bliver det til, man har ikke en special connection med streameren. Det har man ikke. Vel? Og man heller ikke, som udgangspunkt, man heller ikke vinder med streameren. Altså, det er man jo ikke i virkeligheden. Vel? Det skal man huske. Der er nogen, der tror, at der ved ikke, og så videre, så videre. Så ja,
hvor det er sådan nogen, der snakker om, at ja, de vil rigtig gerne møde mig i virkeligheden og sådan noget. Det er noget meget underligt noget. Det er noget meget underligt noget, fordi vi er altså helt stille og roligt tubigeder på kanalen. Så det skal man på, men man ikke udvikler sådan et parasocial forhold til streamer. Det skal man lade være med, for det nytter ikke noget. Det gør det ikke. Det er for fjollet, ikke? Så ja, vi prøver at snakke med hende. Lad os stoppe videoen nu. Den er lidt kort, men jeg vil lige lave en video, hvor jeg fortæller, at nu er snakkeheden tilbage. Så husk at nyde det. Det har været 20 dage. Flot. Tillykke til alle, der har bidraget til nogle. Jeg synes, det var flot. Det synes jeg. Det er flot. Alle dem, der har vendt og skrive chatten, og så videre. Jeg synes, det har været flot. I forhold til, at det er herre fra Danmark, som har leveret i chatten, ikke? Og det ikke er de store rigmænd, der har leveret. Det er klart, at hvis det er rigmændene, de bare trykker på knappen, så det er jo nemt for dem jo, men for dem, som er normalt dødelige, der har det været rigtig flot support. Over 100 kroner i dagen, gennemsnit under. Det er meget flot i forhold til viewertallet. Hvis jeg har 500 viewers, så er det rigtig dårligt det her. Så er det rigtig dårligt. Men i forhold til de få viewers, der har været, så har det været rigtig flot. Så tillykke til alle. Senere i dag, så starter snakkestreamen, og så er snakkestreamen permanent tilbage. Nu er det vejen til 50%, mine damer og herrer, som måske bliver ramt i morgen, hvis vi er meget dybe. Husk intelligensen, og ikke ind og larme og sige, at jeg vidste, bla. Husk det. Husk intelligensen, når man går ind i chatten. Hver dag skal man lige tænke sig om, inden man skriver. Ses på Grimmergårds. Snakker noget tilbage. Er det godt?